knap, som må komme herop på. Vi kan godt tage de her to af, hvis det er nu ikke trænger til en cello-opstilling her. Det er så lidt. Ja. Nu skal vi jo holde en obligatorisk pristale for prismodtageren, som er der. Og talen vil være i tredje person. Det hører sig ikke som ting, men det er altså til dig. Og jeg vil godt lige præsentere juryen, som består af Signe Jessing, som er forfatter, og Morten Søndergaard, som er forfatter, og jeg hedder Jørgen Erslev Andersen, og er lektor i æstetik og kultur, og det er litteraturhistorie, så jeg er her med god grund. Og det er jeg så på Aarhus Universitet. Vi har kaldt vores tale for 3 ord for Claus Høeg, fordi vi faktisk har 3 ord, vi gerne vil give i anledning af den her prisoverrækkelse og nomineringspristale. Men først skal vi lige have lidt indledning. Vi har indstillet Claus Høeg til Prins Henrik-prisen 2022 på grund af det både omfattende og også rimelig enestående, faktisk meget enestående forfatterskab, som de fleste måske ved, består af innovative og originale lyriske værker fra start til slut, som er kendetegnet ved en nytænkning med eksperimentel system. Gennemgående temaer, dem er der mange af dem, altså hvis vi skulle fremhæve 4, så har vi valgt at sige gennemgående temaer, som er vigtige. Det er frihedens kompromisløshed, tilværelsens guddommelige mening, hverdagslivets nærvær og tegnsystemernes poetiske prototyper. Det er der tilbage til. De her temaer samles og vendes i digtsamlingen Parsword fra 2021, som i hvert fald i bogen erklæres som forfatterskabs slutværk. Det så holder det ikke, men altså, står der ikke. Og det vil sige, at over en periode 55 år, fra 1966 med debutsamlingen Yggdrasil til 2021 med slutværket Parsword, har Claus Høeg beriget os med en lang række unikke digtsamlinger, der vi lige give et meget kort overblik på forfatterskabet. Fra 1971 til 1981 udkom Rejse 1-5, som her er en klassiker, som blev efterfulgt af transformationsdigtningen i Transformations og rockdigtningen i Pentagram og Dylan Forever, datadigtningen i projekt Perseus, friheds- og tekstdigtningen i 3 samlinger, Ulrike Marie Meinhof, Utopia eller Che Guevara og sonetter, som så er fuldt op igen af romantikdigtningen ved Vinterrejse, som jeg vender tilbage til, og Nørrebro-digtningen i Canzone. Fra begyndelsen af 1980'erne foldede hans karakteristiske kybernetiske systemdigtning sig for alvor ud, ved blandt andet genbrugsværket igen, som udkom i 1985. Værkernes åbne og som altid velkommende værker, der er velkomne på grund af eksistentielle, religiøse, politiske, systemiske, digteriske, relationelle og hverdagslige overvejelser, der altid formidles i strofer og tekstblokke, nu bliver det lidt indviklet. Det vil sige arbejdsmodeller i de her tekstblokke, der som altid i forfatterskabet defineret af de her tekstblokke er altid defineret af værkspecifikke prototyper. Det vil sige arbejdsmodeller eller ikke kodede, eller måske kalder håndholdte algoritmer, vedrørende for eksempel ordklasser, og gerne kombineret med træk fra genreformer, såsom sonet og haiku. Denne fase i forfatterskabet spænder fra det kortere digt, som Marienbar, Blackberry, Winter og salmer og sonetter med en blodbær som kæt til den imponerende række af store lyriske værker herunder Metamorphosis, Hjem, Heptanorens eventyr, Sjæl, Palimpsest, Legacy, My Heart og Parsword. Signe Jessing og jeg og Morten har
som uafhængig jury indstillede Klaus Høeks forfatterskab til Prins Henrik-prisen 2022 af 2 grunde. Først og fremmest på grund af det systemdækkende og eksperimentelle lyriske originalitet, men også ikke mindst fordi det konsekvent er præget af en usædvanlig skarp, konkret, konstruktiv og kritisk samfundsbevidsthed, samt en aldrig svigtende eksistentiel digterisk uforstilhed. Med følgende 3 personlige hyldestord ønsker vi at nuancere og konkretisere denne almene begrundelse. Og Morten vil lægge ud ved at læse op en tekst, som er klippet fra hans lange, velturnerede lejlighedsdigt med monolog fra Høeg fra 2018. Værsgo, Morten. En dag stod jeg foran Odense Centralbibliotek. Odense Centralbibliotek lå overhovedet ikke centralt, langt ude på Lars Tønskids mark. Men indenfor var der tørvejr og enorme mængder af bøger. Og en sektion med digte, som dengang virkede så enorm, at den omfattede hele solsystemet. Og hvad gør man, når man er 14 år og ikke vil hjem, og ikke kan finde på mere over i centret? Man stikker lappen frem foran hylden med digte. Det er det, der er med tilfældet. Det tager ikke fejl. Det er jo bare umenneskeligt og lallende ligegyldigt med udfald. Jeg rev en tilfældig bog ned. Den var skrevet af Klaus Høeg, og den hed Rejse. Og jeg blev sendt afsted. Jeg kan sige det klart. Du var min første digter, Klaus. Og jeg forstod ingenting af, hvad der stod. Den var til med forsynet med tættrykt efterskriften om ordklasser og kybernetiske systemer, side op og side ned med støjende alfabeter. Der var en hel linje med F'er. Men tænk, at et digt kunne se sådan ud. Tænk, at man havde lov til det. Hvis der er noget poesien kan, så er det at give lov. Den giver os lov til det, vi ikke vidste, vi havde lov til. Den åbner rum og etager i verdens bygning, vi ikke havde været inde på før. Sådan var det for mig at stå med de digte. Jeg fik lov. Mange tak, Morten. Det var meget fint. Så har Signe skrevet nogle ord til dig. Et ord, kalder vi det, til lejligheden. Og det er tilegnet, hvad skal vi sige? Du var ikke den eneste, der kæmpede imod at dæmpe belysningen i Paulus' græsstrå. Og du var ikke den første, der forsøgte at tage sovepillerne på skønhed. Men dit krav om en afgørelse for poesiens fremtid var fremlagt mere radikalt, end det før set, og det førte til en enebordtilværelse på toppen af digtets duft af magnolie, omgivet af tegn. Du ville vel have overset sonetten i flokken af digtformer, hvis ikke det var, fordi den løftede et stort skilt med påskriften Befri Ulrike Marie Mangen. Den frie form bar en flosset, krøllet t-shirt med påtryk Befri Klaus Høeg. Som Luci skrev digte fra et fængsel for digtets politiske modstandere og fandt stor skønhed deri. Ved du, at dine digte skaber god stemning i evigheden? De er en icebreaker for det, der altid vil være. Dine digte bliver til poesi på ingen tid, imens fortovet foran den tyske ambassade bruger timevis på at blive til et blomsterhang. Virkeligheden vil gerne bede om lov til at anvende en af dine linjer i endnu et forsøg på at realisere utopien. Men den skal jo opløses i Gud, når piletræerne, der hælder ud over søen, sætter blade. Og så skal jeg slutte af med et ord, som vi vil tage anledning i digtsamlingen Vinterrejse, som Klaus Høeg udgav i 1974. I det her værk der er der en række sonetgrænser, der tager læsere med på en rundtur til tyske romantiske digteres steder. En af kredsene er vi i Tübingen, hvor den tyske digter Friedrich Hölderlin fra 1807 til 1843 tilbragte den sidste halvdel af sit liv
interneret i et tårn. Sonetkransen slutter med Mestersonets 2 tercetter. Der står: endnu fatter vi ikke rækkevidden af den totale udmattelse og denne absolute negation, som han levede i sit tårnværelse, bange for løgnen og ynkeligheden derude i den grå tyske nation. Også i slutværket, det var så de linjer, og i slutværket Parsrød bliver vi også mindet om denne navnkundige døde digter, Hølderlins grav, som er en lokalitet, Claus har opkaldt sådan i skoven nær sit hjem på Nordfyn. Efter år 1800 trak 3 år før det her tårnophold, som Claus har beskrevet her, forklarede Hølderlin i efterskriften til sin oversættelse af Sofokles om Ødipus, at kendskab til klassisk digterisk håndværk er en forudsætning for at kunne frembringe en ny og tidsvarende digtning. Efter år 1800 trak han også kritisk på den klassiske græske digtnings mekanik, eller mekanik, som han kalder det. Det vil sige verslære, tonernes vekslen, modrytmik og det rene ord, som for ham var en lovmæssig bygning. Denne digteriske mekanik, eller kalkulation, både udfordrer og udfordres af digtets situationsnære udsagn, udsigelse, syntaks og stof. Hølderlin spændte i sin scenedækning 1800-1806, altså han blev interneret, gerne en sideordnet syntaks hårdt op, hvor klassiske metrisk formskemaer. Hans bøg gennem hele forfatterskabet spænder syntaks, tekstaffald, morfologi, skrift og værkbestemte prototyper op mod hinanden. De to digtere deler altså den eksklusive sans for digtningens betydningsdannende mekanik, vi er ude helt på linje med systemdigteren og systemdigteren Inger Christensen, som står højst digterisk hjerte nær. Det er denne konsekvente og sikre formsats, der forlanger dette tredje hyldestår, som jeg står for til fejringen af hans også i denne henseende generøse digtning. Og med de her 3 hyldestår ønskes Claus Høeg tillykke med det fornemme Lyrik-pris inden for en anvendelse af forfatterskabets stærke og uforlignelige sans og esprit. Ja, så vil vi gerne bede Hendes Majestæt om at komme op og overrække diplomet til Claus Høeg. Ikke særlig gerne, men ganske det håber jeg. Det skal vi do. Indrømmet. Jeg havde ikke læst prins Henriks digte, da jeg fik at vide, at jeg skulle modtage hans pris. Nu har jeg læst nogle af hans digte, og han er en god digter. Det er han, fordi han arbejder med det, som er bund og grund i digtningen, nemlig versemålene. Det, som gør digtningen til noget helt andet end andet sprog, er verset og reglerne.
Og det interesserede prins Henrik. Min måde at arbejde med versemålene på er komplet anderledes end prinsens, men vi mødes som digtere i ideen om form og brugen af vers. Som digter kalder han sig selv en anarkist-romantiker. Jeg er nok mere en romantiker-anarkist. Men veje krydses alligevel mellem vores digte. Jeg har holdt meget af prins Henrik som offentlig skikkelse og en repræsentant for Danmark. Jeg har fulgt ham på TV og i interviews. Han har både forbavset mig, moret mig og gjort mig klogere. Han var en usædvanlig lidenskab, indsigt og var med i alt, hvad han offentligt foretog sig. Han ruskede op i det tilvendte, kunne tale med alle og tilførte dansk kultur, udsyn og internationale kvaliteter. Der var nogen, der kritiserede hans accent, men vi var mange, der lagde mærke til, at hans danske ordforråd var utroligt rigt. Man mærkede hele tiden den sproglige begejstring og nysgerrighed, men også, som også findes i hans digte. Jeg vil gerne sige tak for prisen ved at læse et digt af prins Henrik, som jeg blev glad for. Jeg synes næsten, at jeg selv kunne have skrevet det. Det hedder resignation. Resignation. En begejstring begraver sig under regn og rusk. Det rider på historiens vinde langt, langt bort. Jeg sætter mig og glor. Betragter regnen, der falder. Jeg er deserteret fra mine egne krige. Halsen er som en såret. De sår, jeg har i rumpen, røber mine rasende og anarkistiske arme, være en følge af min resignerede flugt. Jeg vælger en poetisk vej, som dufter af roser og vetiver på mine hullede udsopper. Mine hullede udsopper med en blomst i hatten og min sorg under huden. Sådan. Tak. Tusind tak for alle ordene. Tak til en meget, meget flot motivationstale, eller tale op fra juryen. Og ikke mindst tak for en fantastisk takketale. Jeg synes, det var helt fantastisk, at vi fik lyrikken selv i den grad til ord på kryds og tværs i både motivationstalerne og i takketalen. Det er helt perfekt. Tusind tak for det. Vi er ikke færdige i dag. Receptionen fortsætter. Der vil være om et øjeblik lidt at drikke og nogle snacks herinde ved siden af, og de kommer også herind. Og jeg håber, at vi alle sammen vil blive hængende og tale med hinanden
og tale om lyrik. Og tak fordi I kom, men bliv hængende. Tak.